når man skal hæfte ender i sådan noget spindelsvævstrikket blondestrik her, eller lace knitting, som det også bliver kaldt, ultra tynd garn på tykke pinde, så kan det være utrolig svært at få hæftet sine ender rigtig pænt. Og i den her video her, der vil jeg vise, hvordan jeg hæfter ender i sådan et stykke strik her. Jeg forsøger altid at finde et sted, hvor det ligesom er, at jeg enten har glatstrik eller vrangstrik, hvor jeg skal hæfte, eller hvor jeg i hvert fald har et par masker med det. Altså, og 4-5 masker, det er rigeligt, sådan, så man lige kan hæfte med nogle maskestæng. Til det her stykke strik, der bruger jeg en nål, der ikke er spids, og som der er så tynd, at den passer til garnet. Her der har vi retsiden, så jeg skal om på vrangsiden for at hæfte. Og da det her det er sådan en opslagskant, så skal jeg jo have hæftet her, sådan, så det bliver næsten usynligt. Og helt usynligt, det bliver det altså ikke. Og det jeg gør, det er, at jeg går ind og hæfter her med maskestæng. Og det gør jeg ved, at jeg følger maskens kurs. Og hvis det var i slutningen af strikket, og at det hernede, det var min kant, så ville jeg jo få hæftet hernede i kanten. Men hvis det nu er midt inde på et stykke strik, og du har sat et nyt garnnøgle til, så skal du have hæftet her. Og jeg er fra retsiden, og jeg skal hæfte med maskestæng. Og det jeg vil gøre her, det er, at jeg vil prøve bare at hæfte et par stæng, fordi det her, det er, hvad hedder det, mohairgarn, så vil der ikke ske så meget ved ikke at hæfte for sikkert. Så jeg har mit garn, det er kommet herfra, og så skal jeg herned nu. Syp, syp. Ind under to. Jeg kan se, at jeg går ud af kameraet igen her. Sådan der. Og så syr jeg hen her. Og så følger jeg min maske op her. Sådan der. Her der har jeg min maske. Og så går jeg herned igen. Se. Sådan der. Og så går jeg op herover i den nye maske. Så det er altså bare, jeg syr faktisk udenpå med maskestæng. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan få gjort sådan her. Herunder, for I kan se, masken den kører her. Så jeg kører under de to ben på masken, der ligger ovenover. Sådan der. Og så går jeg tilbage ned i masken her. Og så går jeg op i benene, altså midt imellem på den næste maske. Sådan der. Og så hæfter jeg videre rundt her. Shup. Og her der kan I se, nu begynder den ligesom at komme over i at ligge over i noget vrangstrik. For nu kommer vi over i selve mønstret. Så der skal jeg lige se, hvad gør jeg her? Sådan der. Under de to her, så er den der stadigvæk. Og så tilbage. Og jeg er jo på vrangsiden. Sådan her. Sådan her ser det ud fra vrangsiden. I kan se, det her, jeg har hæftet, der er det blevet lidt tykkere. Jeg vil ikke hæfte mere end 5 maskestæng. Det må være det. Og så skal jeg jo have klippet mit garn. Og garnenden, den er ligesom jeg altid gør, være sådan en lille smule lang. Sådan der. Og så går jeg igen ind med min nål her. Og lige ser, om jeg kan frynse det lidt op. Og det er ikke så nemt i, hvad hedder det, i mohair silken her, at få den frynset. Der skal ligesom lidt arbejde til sådan der. Så vender vi den lige om og ser, hvordan ser det ud herom på retsiden her. Der ser det faktisk også rigtig fint ud, men det er selvfølgelig at se, fordi det er blevet lidt tykkere lige her. Men i det store hele, når den ligger der, så er det ikke at se. Men er du nu ude i, at du ikke kan lade sig gøre, og du skal have sat nyt garn til, så vil jeg vise en knude, du også kan lave i stedet for. Og den knude, den vil jeg altid lave i taljestykket, hvis det er en bluse, og hvis det er et halsterklæde eller et tørklæde, så vil jeg lave det ude i kanten, altså aldrig midt på. Så der vil jeg beslutte mig for at skifte garn der.
og jeg vil på sådan et mønster som det her, der vil jeg heller ikke skifte garnet herinde. Der vil jeg igen finde et stykke, hvor jeg har lidt plads til ligesom at kan hæfte på. Det vil jeg til hver en tid gøre.